Jeg hedder Henrik Prip, jeg spiller Kim Borg. I spillefilmen Lærkevej til døden og skiller. Vi laver en scene i dag, hvor Kim og Astrid er gæster. Lige nu det er lægen Pia og Pias kone Karina. Og Pia og Karina, de er meget frem i skolen. De vil gerne opleve noget nyt. Og derfor hiver Kim lige Astrid ind i soveværelset, fordi jeg snakker om det, de nu skal opleve. De vil have sex med os. Astrid, sex med os, med dig og mig. Også med mig. Også med mig. Kim, Karina er en pikslikker af Guds nåde. Skallepande og slaske, Astrid på eventyr, hva'? Hvad gør vi?